Hvad brugte man sit liv på før computerspillene? Ja, det var sære tider, men der var én ting, man kunne, og det var stort. Det var flippermaskinerne eller pinballmaskinerne. Men selvom computerspillene har overtaget næsten alt, så er kunsten at lave en god pinballmaskine ikke død. Og ikke alle de maskiner, der står rundt omkring i arkadehallerne, er gamle veteraner. Der kommer nye til. Nu er Troldspejlets Christoffer jo ikke så gammel, at han kan huske tiden før computerspillene, så hvordan reagerer han på en helt ny maskine, der står klar til at blive taget i brug? Der er ikke meget sjov på bakken lige for tiden, men under nogle særlige omstændigheder har vi fået lov til at prøve en ny maskine, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Yes. Turtles Stern Pinball-maskinen. Den bliver vi nødt til at prøve. Jeg er jo kæmpe, kæmpe fan af Turtles, og har været det siden jeg fik de fire Turtles i adventsgave som 2-årig. Hele mit liv har jeg brugt på Turtles. Og det her, det er jo simpelthen noget af det, der får det til at blusse op i mig igen, når jeg ser sådan en maskine som den her. Det er meget tydeligt, bare på grafikken for eksempel, at der er referencer til den gode gamle tv-serie fra slutningen af 80'erne. Måske Shredder skal have noget rustfjerner til fjæset. Hernede, der spotter jeg for eksempel nogle af de små baby turtles, som jo meget, meget kort er med i introen til serien. Men alligevel er noget af det første, man ser, når man ser et afsnit af Ninja Turtles fra den tid. Og jeg synes, det er fedt, at det er kommet med på pladen. Måske er det gået forbi de fleste. Men Stern Pinball udgiver stadigvæk rigtig mange forskellige fede maskiner fra nogle universer, som vi holder meget af. Det vil sige Batman fra 60'erne, Jurassic Park, Game of Thrones, Deadpool, helt vildt mange forskellige. Og jeg synes, de alle sammen har en vis kvalitet. Men den her Turtles-maskine, som står bag mig, den er altså bare lige et hak federe end dem alle sammen. Man kan virkelig mærke passionen i den her maskine ekstra meget den her gang. Og det er ikke kun fordi, jeg er Turtles-fan. Tro mig. Okay, vi er i gang igen. Alt det arbejde, der ligger i at få lavet sådan en maskine som den her, det tror jeg, nogle mennesker faktisk godt lidt kan glemme. Men det gamle håndværk, det lever altså videre hos Stern Pinball i USA. Og det er et af de få firmaer, der stadigvæk laver pinballmaskiner. De købte rettighederne af Sega til at lave maskinerne på den her måde tilbage i 1999, da man ellers sådan, faktisk nærmest var helt holdt op med at lave pinballs, og folk faktisk ikke rigtig var interesseret i det mere. Men Stern, Gary Stern, som han hedder, overtog helt beduljen, og han kørte stadig videre den dag i dag, og i en periode var de faktisk de eneste i verden, der lavede pinballs på den her måde. Jeg synes, det er fedt, at maskinen er bygget op i episoder. Det lyder måske mærkeligt, at en pinballmaskine fungerer som en tv-serie, men det gør den faktisk. Man spiller afsnit, og på den her skærm kan man se serien og animationer, og man bekæmper simpelthen bosser og fjender ved at spille pinball. Så lyser pladen nogle helt specifikke steder, hvor man så skal ramme på pladen for at bekæmpe dem. Nu skal vi se, om jeg kan. Men hvis man så er så dårlig som mig, så falder kuglen ned, og så taber man altså til de fjender, der er udfordret en. Interessen for pinballmaskiner er tilbage i fuld flor. Og heldigvis så er Stern-fabrikken stadig i gang derovre, og de håndlaver stort set alting stadigvæk. Det er svært at forestille sig, men det ser helt vildt ud, fordi indmaden i sådan nogle maskiner her er meget, meget indviklet. Så indviklet, at det faktisk stadigvæk giver rigtig god mening, at nogen skal stå og lave det i hånden, selvom det jo kræver, at man har et kæmpe overblik. Jeg synes, en fed detalje på pladen, det er, at der er sådan en pizzabakke med en roterende pizza inde i, som er magnetisk. Nu røg den ned. Og den griber simpelthen boldene nogle gange, og spinder den rundt, lidt ligesom et Turtles angreb. Det ser helt sindssygt ud. Man kan da faktisk sætte sine Turtles i træning, og level dem op, som om det var et RPG-spil. Men man kan faktisk også skyde sin kugle op hos pizzamanden, så at sige. Og hvis man får nok kugler derop, og de får mulighed for at spise noget pizza, så strømmer det ud med kugler, som repræsenterer Ninja Turtles. Til alle, som sidder og tænker, at de gerne vil have sådan en maskine her hjemme i stuen, der vil jeg starte med at sige, du har god smag, bliv ved med det. Men vær også lige opmærksom på, at du skal et godt stykke over 40.000 kroner bare for den model, der står her. Så du skal også have rigtig mange gæster igennem din stue med tiger i lommen, før den har tænkt sig hjem igen. Den nye Turtles pinballmaskine i sandhed en begivenhed, der er værd at fejre. Tak for det.